God ledelse kan ikke sættes på formel, og det er meget vigtigt at understrege, at det ikke er det samme at bedrive god ledelse i en daginstitution, som det er på en politistation. Men man kan lære hinanden, og man kan lære mellem sektorerne. Private ledere kan lære offentlige og omvendt. På Matchpoint møder du lederkolleger fra alle dele af den offentlige, den private og den frivillige sektor. Ikke for, at I skal gøre det samme, men for, at man skal lade sig inspirere i sit lederskab af andre ledere, der gør tingene på anderledes måder. Det at være leder i den offentlige sektor, det er fyldt med dilemmaer. Det mest markante dilemma er jo nok, at ressourcerne de bliver færre, men behovet for at styrke arbejdsmiljø og andre gode ting bliver større. Så som leder bliver man nødt til at være i det dilemma og ture både at sætte retning og give mening. Og det at møde andre og høre, hvordan de griber det an i den kontekst, hvor de er, det er enormt inspirerende og giver rigtig god energi. Viden om ledelse kommer først rigtig i spil, når det bliver kombineret med praksis. Og på Matchpoint-seminaret kan du følge en række spændende oplæg. Du kan deltage i mindre workshops, hvor du arbejder med konkrete ledelsesemner. Du kan høre spændende debatter mellem beslutningstagere og politikere. Og allervigtigst, så kan du også vælge mellem en række praktiske ledelsestræningsforløb, så du kan dygtiggøre dig inden for præcis det, der passer til dig. Jeg ser frem til at deltage i den her konference, fordi jeg tror, vi kan få et nyt boost i at forstå teorier, der er omkring ledelse, både offentlig og privat, og så møde en masse andre mennesker, der går med fuldstændig de samme udfordringer og bruger deres person og deres integritet til at gøre det så godt som overhovedet muligt.